Dag 10. I går der troede jeg skulle ramme Kanumar-udløbet, eller Kanumar-floden, Akai-udløbet, sammenløbet med Sukunduri. Men jeg tror faktisk, det ligger et par kilometer længere fremme. Så det rammer jeg så snart. Klokken den er omkring 6:30 om morgenen. Og så kommer jeg ud på en rigtig stor flod. De sidste 3 dage har jeg jo bare sejlet store floder. Det er ikke så spændende. Det er benhårdt. Vi skal lige have dagens, om den er bengod. Kaffe her. Ja, det er den. Det er også en anden type kaffe, end den jeg helt til har drukket. Det her det er den, der hedder traditionel. Den anden var ikke sådan super god, men så kunne man komme med sukker i. Ja. Så ikke man skal ud og sige. Sådan her ser jeg ud.